De sidste kongers krige og brug af fremmede lejetropper har kostet uhyrlige summer. Danmark er simpelthen blevet pansat stykke for stykke til tyske grever, der enten har sat sig på borgene eller sat deres andel af landet på anparter til tyske købmænd. Det er den rene svigmølle, så længe den går. Hvad i alverden er det, du har på? Altså, jeg troede, du havde smidt den hippielæs ud for længst. Det skal da ikke nogen hippielæs. Det er sund fornuft i vildmarken. Hvad er det? Det er mit spyd! Jeg regner med, at vi skal grille laks i aften. Jeg har altså masser af mad med. Men nu, hvis der kommer en ulv? Ja, så må vi jo stikke af. Madsen & Company i morgenaften her på DR1. Han var den første danske nødhjælpsarbejder, der blev hårdt såret i det tidligere Jugoslavien. Nu 15 operationer senere og med handicap for livet, er han igen på vej ud for at hjælpe, denne gang i det borgerkrigshærgede Rwanda. Men hvorfor gør han det? Hør Sten Otto Nielsens historie søndag aften. Søndagsmagasinet med Steffen Kratz i nyhedstimen i morgenaften kl. 21. 18.50 i morgenaften, supersøndag med Silkeborg Viborg i Superligaen. Spillet om magten handler om Valdemar Atterdags stærke rytterhærs massakre på værveløse gotlandske bønder i 1300-tallet. Og efter komedieserien Madsen & Company med Peter Skrøder og Birgitte Råbær, er horisontverden Steffen Gram vært for Det Vi Har Set. Efter nyhedstimen i morgen aften står den på maraton med filminstruktøren Jens Arntzen, der åbent fortæller om sin vanskelige barndom og om sit evige besvær med at åbne sig for andre mennesker. Kl. 23 reportage fra Liste Øs årsmøde i Rødovre og 23.30 komponisten Per Nørgaard om matematikkens indflydelse på hans musik. Det er i morgenaften her på DR1. Her nu skal vi opleve Humphrey Bogart som detektiven Sam Spade i John Huston-klassikeren Ridderfalken fra 1941.